I dag så vil jeg vise jer, hvordan man kan recorde sin egen skærm. Ja. Noget dansk version her. Ja. Jeg er ikke på computer, fordi jeg ikke har min computer i nærheden. Så, men når I så er herinde, så ja, må vi lige lade den der package der lort noget. Sådan der. Sådan der. Kom så. Tak. Okay, så trykker jeg på manage. Og så trykker I add. Og så skriver I repo.byte your apple. Så holder I den der nede. Går over på net. Og så skråstreg. Trykker I add source. Nu har jeg den allerede. Som I kan se lige der. Yes, som nummer 2 der. Når I så har den, så går I hen. Ja. Så søger I på display recorder. Og snap. Så kan I se, der er en, der er blå. Og den blå, ja, det er den, man skal købe, som I nok kan se heroppe. Og den koster så $4.99. Ja. Men så kan I tage en af dem, der har sort skrift. Fordi det er helt gratis. Hvilket man altid kan bruge. Så trykker I, ja, så plejer der at være et install her, som I kan se her. Install, trykker I. Så videre og så videre. Så vi installer den. Når I så har fået den installet, så vil den have, I skal reboot. Ja. Og så nu. Ja, så kommer der alt det her frem. Så har I fået recorderen, og I har fået activator, og så tror jeg også, I har fået game jam, eller så er det bare mig, der har glemt at fjerne den. Men I har i hvert fald activator og recorder selvfølgelig. Ja, så alt I skal gøre, det er, at I går ind i settings, altså indstillinger. Så finder I den her, display recorder, så må I selv vælge jeres framerate. Så skal I vælge at bare låse den fast. Rotation, der har den bare på current interface, er det der. QuickTime, altså alt jeg ved ikke noget om alt det her næsten. Og så her, optage med mic. Jeg har taget den på 4, fordi mit yndlingstal det er 4. Og så har jeg heller ikke så meget plads tilbage på min telefon. Ja. Og så kan I selvfølgelig bare vælge, hvad I vil. Og I kan vælge, hvor stor den der, som I kan se her er. Og I kan også vælge at fjerne den helt, sådan, så den ikke laver den der. Og I kan vælge, hvordan I vil starte recorderen og slukke den igen. Så, ja. Skal altså ikke gøre andet. Så, tak fordi I så med. Ses.